Nej, du skal lade os være okay, hvor ikke er der det, som man blokker. Skal vi til København? Prinsesser. Til prinsesser? Ja. Nå, det bliver da spændende. Ja, jeg må sige det, så min far sagde, nej, far, og på bilerne. Ja, skal du ikke passe på bilerne? Ja. Hej, og velkommen til vloggen. Vi er på vej til København, hvis I ikke har forstået det endnu. Mig og Freja, vi skal på københavnertur til i morgen, og vi skal have noget sjovt, så følg med i den her vlog, der varer de næste 2 døgn. Super. Det er helt mørkt lige om lidt. Mørkt nu. Ja, fordi vi kører under broen. Er du klar? Ja. Det er helt mørkt snart. Er du klar? Nu er det helt mørkt. Ja, så er det helt mørkt. Hvad så? Vi kom til København, du. Vi kom til København. Vi er lige gået hele vejen hernede. Vi har faktisk ikke sådan nogle store videre plan for i dag. Freja, hun er blevet 3 år, mens jeg ikke har vlogget her. Og det fejrer vi med en tur til København, så det er det, vi skal. Nu går vi ind i prinsessebutikken, ja? Og så må du tage lige den ting, du vil have. Okay? Wow! Kan du hjem og lære at spille guitar? Ja! Nu er klokken ved at blive 12:30, og vi skal have noget middagsmad. Og så fordi at jeg er den gode, ansvarlige far, som jeg er, og ikke kender København særlig godt, så tager vi det her Max Burger her. Det har jeg prøvet en gang før, det var fint. Og nu er det weekend, så må vi godt. Så vi er kommet op på hotellet. Der er ikke så meget mere at sige, end at vi skal have alt det her af, for jeg sveder godt nok som en gnu. Og så kan vi få lagt tingene her, så tror jeg, vi tager ud igen lige om lidt. Men lige nu der skal vi lige have pakket ud og sådan noget, fordi jeg er godt nok lige ved 0 en del med. Derfor. Er det der? Ja. Ja. Freja, hvad har du gang i? Hvad laver du? Må jeg ikke kilde dig? Nej, jeg må ikke kilde dig. Nej, det er sjovt. Nej, det er sjovt. Hvad er det? Så har vi lige sovet til middag. Eller middag sovet. Det er mest mig, der faktisk er vildt. Og Freja, hun har stadig kigget ude på togene, fordi det var, synes hun, åbenbart var mere spændende, end at sove til middag, ikke? Var det mere spændende? Ja! Men nu vil vi gå ned på fisketorvet, for det ligger lige her ved siden af. Og så lige se, det er en der nede faktisk. Jeg ved overhovedet ikke, hvad der er andet. Der er sindssygt meget Pokémon Go. Men lad os komme derned. Prøv at se fiskene der. Er de seje? Ja. Og det I lige så, det er alt muligt legetøj Freja, hun fik inde i Fætter BR, fordi hun ville have det der billede med Fætter BR-figuren. Hun løb så om bag ved kassen,
Og så kunne jeg ikke rigtig få hende ud, og så stod en af de der kasse, men der, han stod så og gav hende alle mulige legetøj, de havde deromme bagved. Nu har min, det kan I så ikke se, min tripod, den har så fået hår nu, fordi at det var noget legetøj, og det var sådan noget falsk hår, så det skulle sættes på den. Så nu går jeg rundt og ligner mere end jubeljorden, end jeg allerede gør, når jeg vlogger. Super! I morgen bliver det lige så lang dag, så skal vi i Tivoli nemlig. Drejerøv. Hvad er det, skat? Det er ænder. Er det ænder? Ja. Det er godt nok nogle store ænder. Så har vi fået noget aftensmad. Vi har lige været nede og købe en pose chipser. Så det er egentlig bare lige en aftensnacker, inden vi skal sove. Ikke? Jeg har faktisk også nogen. En rigtig hyggetur, vi er på i går. Det må vi godt spise usund. Kan du give mig high five? Hånd der, godt skat. Jeg tror lige, vi skal i bad, inden vi skal i seng. Og hvad er det? Nu skal vi sove, og så skal vi op i morgen tidlig og have morgenmad. Og så skal vi i Tivoli. Glæder du dig til at komme i Tivoli, Freja? Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Så for jer, der er det ikke mange sekunder. For os, der er det en pose tips, et bad og en nat søvn. Vi tager dig her for Hotel Wake Up, og så ses vi lige om lidt. Så er det næste morgen, og Freja og jeg er lige vågnet. Hvad har vi været nede at lave indtil videre? Jeg spiser æg. Ja, vi spiser steak, og... Det er faktisk far æg. Ja, du spiser fars æg, og... Ja. Ja. Og nu, der skal vi ned og i Tivoli. Sydney! Tivoli! Der kan køre biler! Ja, alt muligt! Woo! Gammelt tog. Ja, gammelt tog. Så har vi lige tjekket ud fra hotellet. De åbner om en halv time Tivoli, men jeg tænkte, at det tager lige lidt tid at gå derned, og så er der sikkert også kø, når vi kommer derned. Men det finder vi ud af. Nu skal vi i hvert fald i Tivoli. Tivoli. Så er vi kommet ind i Tivoli og se dit turpas. Nu vil jeg lige prøve at se, om vi kan komme af med nogle af alle de tasker og alle det pjat, vi har her. Så at vi ikke skal rende rundt med det. Det burde man kunne hernede ved indgangen, mener jeg. Freja og jeg, vi sidder lige nu i ballongyngerne helt oppe i toppen. Det der er lidt dumt ved det, det er, at jeg er højdeskræk. Og jeg er rigtig meget nøje på, når jeg ikke er fastspændt på noget, men det gør man ikke for hende her. Så er vi oppe i toppen, ikke også, Freja? Ja! Ja! Vi kører rundt, Freja. Ja! Vi kører meget hurtigt rundt. Det er sjovt. Wee! Så var Freja og jeg lige op og prøve stjerneskibet, eller hvad det hedder, det der omme bagved. Det kører hurtigt, det gør, Freja. Ja. Ja. Var det noget, du godt kunne lide? Ja. Ja, du kunne godt lide fart. Hvad skal vi nu? Skal vi finde nogle prinsesser? Ja. Ja, okay, så finder vi det. Er der også to, der sejler? Ja, syv sejler. Sejler far, hva'? Ja. Det er far. Nu sejler vinden den der. Ja. Bum. Ej. Ej. Pose. Vi er lige ude at køre veteranbiler nu. Og det er Freja, der styrer. Man kører bare. Ja, du kører bare.
vandt ikke noget, du? Nej. Jo.